Nybogamer, her med endnu en video i dag, der skal vi endnu en gang anmelde endnu flere YouTuber, og som sagt, så er det kun min mening og holdning til den her YouTuber, som vi skal tjekke ud i dag, og som sagt, så er der link i beskrivelsen til YouTuber, vi skal tjekke ud i dag, og ja, og så er der link i beskrivelsen til YouTuberen og til, den her video her, som jeg er inde på nu, anmeldelse af YouTuberne, så ja. Lad os bare komme over til YouTuberen, og som sagt, så kan I altid også selv skrive, I selv synes om YouTuberen og det der, og om igen. Ja, men YouTuberen, som vi skal anmelde, hedder Banti på YouTube. Eller Banti. Man ser rigtig meget, men jeg ved ikke, om det er helt meningen. Det banner du har, fordi der står selvfølgelig dit navn der med en skrift, og så med, eller med hvid skrift herover, med rød skrift herover på noget rødt. Ja, med noget hvidt udenom også, men også noget rødt udenom det hvide herover. Og så noget, jeg ikke ved, være blod eller sådan noget, og så jeg går ud fra, det er din Roblox, jeg ved, det er din Roblox avatar på YouTube. Nej, ja, eller ja, din avatar, ja. Din avatar i Roblox. Og så er det det samme billede, du har brugt hernede med. Hvad hedder det så? Jeg vil sige, du skulle lave et banner, hvor det giver lidt mere mening. Men det er så bare, igen, det er min mening til det. Men ja, ellers synes jeg, det er et okay banner. Der har bare lidt med farverne og sådan noget. De spiller ind. Det synes jeg, det er fint nok, at det spiller ind og sådan noget der. Og så har du så lavet, så er der sådan en streg, der halverer det. Men nok om det. Ellers bliver det en lang video, det her. Men det er så, hvad det er. Så lad os komme til, nej, det tager vi bagefter, tænker jeg. Så lad os komme til, at vi skal se et par af dine videoer. Så fortæller jeg lidt mere om dine thumbnails og det der. Så vi ser, eller vi her er et par af hans videoer. Jamen, hvad så sammen? Velkommen til den her video, og velkommen til en video, hvor vi skal snakke om den nye MP9 i PUBG. Eller, den er jo ikke ved det. Jo, den er stadig ny. For det her våben, ikke også, det er et sindssygt våben. Lige nu, der er jeg næsten som tilbøjelig til at sige, at det her, det er den bedste SMG, du kan finde på jorden i PUBG. Den er kun på ét map indtil videre, men den er for sindssyg. Jeg har nogle små gameplay clips. Mig og Lasse, vi, og Adam faktisk også, vi testede det her våben ud i går. Adam har ikke rigtig spillet PUBG før, så han er helt ny i spillet og prøvede det her våben. Og mig og Lasse, vi ligesom spillede lidt før, ikke også. Men og jeg har nogle videoer af, hvordan Adam han også spiller med det, og det viser bare, at selvom du er helt ny til det her spil, ikke også, så er det her våben bare OP. Altså, det er et virkelig godt våben og et virkelig, virkelig godt begyndervåben. Men lad os se på nogle af de gode ting ved det her våben. Fordi altså, for det første, så med det her våben, MP9, lad os tage den imod en vektor. Så MP9, altså, der har du kun 3 attachments, du faktisk egentlig skal finde på den. Resten, det er allerede sat. Du har allerede en lyddæmper, og du har et laser sight. Det har du allerede fra start af. Så det er kun extended mag, som jeg synes, føler selv er mega vigtigt på MP9. Og så et sigte, hvis man har lyst til det. Og så også, hvis det hedder, selvfølgelig en stok, som jeg også mener er vigtigt på MP9. Jamen, så og velkommen til den her video, og velkommen til en ny season i PUBG. Og det betyder også, at der er kommet et nyt pass. Og jeg troede, det ville være et battle pass, men det er det ikke. Det er et crafter pass, der er kommet. Og det er lidt specielt, men lad os da lige kigge på det en gang. Fordi at i PUBG, der kommer der den her nye McLaren. Og det gør så, at passet ligesom er tilknyttet den. Og det er vel egentlig også fint nok. Der er lidt forskellige ting her. Der kommer en ny glider, umiddelbart. Eller, nej, det er en level 1 backpack. No, jeg troede, det var en glider. Det er en level 1 backpack. Men alt ligesom er tilknyttet McLaren. Og det, altså, ting er jo fede nok. Jeg havde bare troet, der kom lidt, hvad kan man sige, lidt mere. Men lidt mere tøj, det var lidt det, jeg havde håbet på. Men sådan er det desværre ikke, der er lidt forskelligt. Men det er vel egentlig nok fint nok. I hvert fald, så tænker jeg, at vi starter i hvert fald med at købe det.
Så hvis vi siger 990, det er det, det koster. Confirm. Bum, bummelum. Sådan der. Så har vi da i hvert fald købt det. Så er vi da så langt. Så har vi dem der to, og vi siger claim. Sådan der. Jamen, så er vi da i hvert fald så langt. Der kommer selvfølgelig til at være en masse missioner og alt muligt mærkeligt her. Der er også noget her, hvad er det? Og nu har vi så set et par af dine videoer. Og ja, jeg synes de er rigtig gode. Du, den er nye op-våben i PUBG, hvor du fortæller om det nye våben i PUBG. Det er sådan, jeg har set, og så... Ja. Så er din stream også for en måned siden, og så er der så den her med ny, en anden ny update i PUBG, et eller andet Battle Pass, som der står, videoen hedder nyt Battle Pass i PUBG. Nu spiller jeg det ikke selv, eller ja, nu spiller jeg ikke rigtig spillet selv, men det positive ved din video, det er, at din thumbnails, de er rigtig gode, og at du er god til at forklare i den her video og sådan noget der. I de her to videoer, jeg har set. Tre, det var en livestream, jeg så der. Da den var for en måned siden, godt nok, men der så jeg den livestream der. Og, din PUBG-video, de er okay, og så laver du alt muligt andet. Det er derfor, men ja, det er så, hvad jeg synes. Og din lyd er selvfølgelig rigtig, rigtig god. Og det negative er, at det er ikke sådan negativt på den måde, men den negative, negativ, det er, at du ikke er så aktiv på din YouTube-kanal. Det er en af de ting, at jeg synes er negativt. Og at jeg savner alle dine, du kan godt lave alt muligt andet også, men jeg synes også, at en gang imellem savner lidt, det er så bare mig, men ja, RP, fordi du var god til RP, dengang du lavede det for, jeg ved ikke, nogle år siden i hvert fald, jeg kan ikke huske hvornår, men ja, der er lige kommet den eneste RP, hvor det er en livestream her, men ellers så er det okay, at jeg har ikke sådan rigtig set, men du klipper rigtig godt sammen og sådan noget der, så fortsæt med det, og så vil jeg ønske, at der kommer mere RP. Så ja, jeg tror bare, det var alt, hvad jeg havde at sige om Bunchy i dag, så yes, der, som sagt, så er det min mening og holdning og det hele, så er der ikke noget, der er rigtigt eller forkert, så I kan også have jeres holdning og det der, så jeg går ind og tjekke ham ud, og der er et link til, det er der så ikke her, men ja, der er også et link til alle mine sociale medier her på den her video. På alle mine videoer faktisk. Og så hvilken musik, når jeg har musik i, at jeg bruger, som står der. Så er der link til min Discord, som er her. Så det vil gøre mig super glad, hvis I gik ind og tjekkede den ud. Men som sagt, så er det... Ja, og så Instagram, Snapchat, det er sådan... Jeg ved jo, hvorfor jeg har det, men nu har jeg det på her. Jeg bruger det ikke så meget mere, så ja. Men I må i hvert fald godt gå ind og tjekke min... Discord ud. Så ja. Der kan jeg også se, at videoen er kommet op inde på Discord og sådan noget der. Og man kan have lidt forskellige ting, hvis man gerne vil være med i en video, så... Men det tager jeg i en anden video. Så ja. Og så er der sådan lidt flere, som vi skal... Jeg ved, hvis vi tager her... Ja, det har jeg ikke fortalt, men... Vi har et par stykker nu, vi er der, så... Ja. Men det var bare anmeldelser af YouTuber for den her gang, så vi ses bare i min næste video. I må huske at like og subscribe og dele og slå klokken til alt det der, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video ud. Så ja, det var bare alt for den her gang, så husk at like og subscribe og dele og slå klokken til alt det der, så vi ses bare i næste video. Hey, you're top!